Pretty num num. Kom lidt overfra. Op. Du skal have styr på det der. Hvad? Hvad har vi med? Vi har 200 grader. Nice shot. Tak. Den halv der. Lige bagud. Kom så der. Ud. Det gik fandme stærkt. Han har bare taget den over midten. Hold kæft, mand. Nå. Live. Der er en psykoløber med pistol på banen. Thank you.
Dæk den vej, dæk den vej, dæk den vej. Ja, det gør jeg. Klar. Jeg går lige ud. Ebo! Yep. Det giver ikke den skov mere. Okay. Der er igen forsinket derovre. Jeg går derovre. Prøv at se. Jeg går over hjørnet derovre. Jeg går midt. Hold op, vi snakker derovre. Var det en kalat? Hvad er du? Satan. Fuck, det er noget lort. Ja, ah. Ja, ram. Ram. Det var det. Fuck, man. Der er kæftet så mange hernede. Okay. Lår og elbu. Var det der stod her nu? Ja. Vendte om mig 3 gange på halsen. Som sted. Det er fordi, jeg godt råd, at hjørnet er relativt dårligt, står tændigt. Ja, det er det. Det er første gang, jeg prøver at stå dernede. Det er ikke rigtigt. Overhovedet ikke. Og det er lidt at fange.